Tak. Ja, så har vi vist fået sammen nok for i dag. Nu må vi til at bestille noget. Yes, Gyldengrød. Så vil jeg gerne bestille et par pakker mere. Ja, det må vente til i morgen. Nej, vent lidt. Vi har da forresten en pakke mere. Tada! Julepakken fra skolen. De sagde, vi godt måtte åbne den i dag. Næh, hvor spændende. Hvor heldig kan man være, var Pius. Heldig, Gyldengrød. Det er sikkert en pakke lektier, så vi ikke kommer til at kede os i vores decemberferie. Det ville da være dejligt. Må jeg? Ja, selvfølgelig, Candice. Næh, en dukke til. Er det en hel børnehave, vi får på besøg? De er jo nødt til at have en hver, far. Ellers bliver der bare ballade. Ja, så vidt jeg kan se, så er der rigeligt med værktøj til ballade. Du har vel ikke også købt et bur? Et fuglebur, det var da en meget god idé. Nej, jeg tænkte nu mere på et børnebur. Og hvad har vi så her? Nej, bøger til ferien. Jubi! Flere lektier. Hvad er nu det her? Endnu flere lektier. Nej, vent lidt. Det er nogle briller. Briller? Hvad skal vi bruge briller til? De ser underlige ud. Jamen, lad mig se en gang. Nej, jamen det er jo 3. grads briller. 3. Hvad for nød? 3. grads briller, den bruger man til 3. grads nærstudium af bøgerne. Altså lektiebriller. Så. Ja, dem skal du ikke sukke over, lille Pius. Jeg tror selv, du vil finde dem fornøjelige. At de så samtidig er lærerige, det må du tage med. Hvad kan de da? Jo, de kan oplevelsen af bøgerne mere levende. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Jamen, hvorfor prøver vi den så ikke bare? Så! Høj! Hul! Det er bare for meget, maler! Er det rigtigt? Lad mig prøve. Jeg synes ikke, der sker noget. Det gør der da. Du ser lidt dummere ud, end du plejer. Men ellers er det rigtig Gyldengrød, så sker der ikke noget. Nej, selvfølgelig ikke. 3. grads briller virker kun inde i bøgerne. Jamen, hvad venter vi på? Lad os se at komme afsted. Candice, sig en god bog.